Velkommen til stream i dag, drenge. Sygdomsmissen er på Nikolaj Svendsen på de 34 måneder. Det der halvmarathon, ikke? Det kommer jeg aldrig nogensinde til at gøre igen. Det kan jeg godt love jer for. Aldrig nogensinde kommer jeg til at løbe et halvmarathon. Holy shit, bro. Altså, jeg blev instant syg dagen efter. Det var simpelthen forfærdeligt. Det var 21 kilometer i banken, bror. Du får aldrig den 8-8-8-tat. Gør du? Jo, det gør jeg, bror, når jeg er 80. Ej, ærligt, når jeg er 88, så vil jeg gerne få den tatovering. Det kan vi godt lave en aftale om. Hvor mange pauser holdt du? 0 pauser. Har du prøvet at gå i bad? Jeg har gået i bad. Jeg har været i bad. Da vi walk ned ad trappen, ja, det var sgu stramme tider dagen efter, det skal være ærligt at sige. Hvor lang tid tog det? Det tog mig 2 timer og 22 minutter. Lidt forkølet. Jeg blev virkelig syg dagen efter. Jeg vågnede op med ondt i halsen og snottet. Som I ved, så har jeg Danmarks dårligste immunforsvar. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre, chat. Altså, jeg overvejer jo, om jeg skal få opereret min hals. Fordi jeg hele tiden er ondt i halsen. Men jeg ved ikke helt, hvad fanden man kan få opereret, men det har jeg bare hørt skulle være OP. Var du ikke en af de langsomste? Nej, jeg var en af de hurtigste gamle. Hvad så, sønner? Har vi det godt? Det har vi, bro. Det har vi. Eller, det har vi egentlig ikke. Fordi jeg har været syg de sidste 3 dage og snottet og sovet på sofaen, fordi Sofie, hun havde smidt mig derind. Så det har sgu været forfærdeligt, bror. Jamen, det fjernelse af mandler. Jeg tror, jeg skal fjerne mine mandler. Jeg tror altså, det kunne være OP at få fjernet ens mandler. Hvad bruger man overhovedet sine mandler til, chat? Er nogen, der ved det? Dine øjne ser pæne ud i dag. Jamen, tusind tak. Sovet på sofaen, har du kigget på bunds? Nej. Altså, i nat. Fordi så er Sofie også blevet syg. Så Sofie, hun begynder at snorke klokken 3 om natten, så jeg bliver vækket. Så ved jeg godt, okay, det her det er GG. Jeg kommer aldrig til at falde i søvn. Så bliver jeg nødt til at tage sofaen. Ligger og fucking kan ikke sove til klokken 4. Ender med at falde i søvn. Hvad ender med at vågne klokken 7? Forfærdelig nat, jeg har haft, altså. Dit værelse er simpelthen så kogt. Hvad mener du? Jeg har gjort rent på mit værelse. Mit værelse er blevet helt rent, og jeg har fjernet setupet her. Det er blevet clean. Man behøver faktisk slet ikke mandler. Man kan snildt få dem fjernet. Jamen, er det så ikke bare... Er det ikke det, der er vinklen, eller hvad? Har du set Novo? Hvad der nu sket? Lige se den, ikke? Hvor er det fucking vigtigt, det her, det er. Ærligt. Hvor er det fucking vigtigt, det her, legit. Ærligt ikke, det er jo hjernedødt. Jeg har jo købt for en måned siden. Det kunne jo ikke have været bedre. Det er jo legit sindssygt, det her. Nej, jeg købte tidligere, tror jeg. Jeg tror, jeg købte den var 300. Vi er fandme oppe. Men bro, det tager 2 uger, før det ikke gør ondt. Okay, så det er måske OP ikke at gøre det. Og ærligt, jeg bliver fucking trollet af min gruppechat. Fucking drengene sagde, at I først ville komme ud i morgen, bro. Bro, jeg fik fjernet mandag, da jeg var 15, og har ikke været syg i næsten 3 år. Jamen, det er det, bro. Det skal jeg. Men hvad er det, du siger? Du siger, det tager lang tid. Du siger, det tager lang tid, før man bliver frisk, efter man bliver opereret, eller hvad? Ej, ærligt, Loke, lad os lige have en ordentlig snak om det der, fordi det kunne godt være OP at gøre. Se den her video. I den her video... Jeg springer sgu over med en skud, eller hvad? Så har vi glæde, tårer og alle mulige helt vanvittige lege. Men ny videoen. Her er det episode 1 af hvor 7 folk skal kæmpe om 500 kroner. Det her, det er jo sådan en BOC ville have startet, hvis det var den dag i dag. Kan du følge mig? Det her, det er jo en absolut fornøjelse at se. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. Altså, okay, jeg bliver simpelthen nødt til lige hurtigt at se den her 3 minutters video. Men det er det hele værd. Okay, jeg tror, jeg gør det. Men lad os egentlig først høre interviews på, hvad de vil bruge penge på. Hvis jeg vinder, vil jeg nok bruge pengene på V-Bucks. Hvor er det fedt. Hvor er det fedt. Hvis jeg vinder, vil jeg bruge penge på mine egne videoer. Den første leg er dødbold, så nogle af jer tænker nok, hvad er dødbold? Her er svaret. Ej, hvor er det goated. Ærligt ikke, hvor er det goated. Og ærligt ikke, det her ikke, det gør mig så fucking glad at se. Fordi det her, det er fremtiden for dansk YouTube-chat. Altså, jeg ved godt, I kan clown det her så meget I vil, men det her er fremtiden. Dødbold er basically bare stikbold, men hvis du dør, så er du død helt. Så der er ikke noget, hvis du dør, så skal du sidde noget indtil den, der dræbte dig, han dør. Nej, det er ikke sådan. Hvis du dør, så dør du altså helt. Okay, det her, det kunne måske godt have været forklaret lidt bedre. Så hvis jeg rammer Gael, så er han ude for hele lejen. Men der er kun én, der kan være død i sin første runde. Så lad os egentlig bare komme i gang. Okay, den skal ramme jorden 1 gang. Så må man kaste. Hvordan er det, han laver så god lyd, når det er filmet så langt væk? Er jeg den eneste, der ikke fatter det her produktionssetup? Det er jo hjernedødt. 3, 2... Nej! Okay, ærligt ikke. Introen var goated. Introen var goated. Årets mesterværk er absurd. Faktisk årets mesterværk er hjernedødt.
8-årige har DDS bedre lyd end Sønderberg. Okay, lad os lige sammenligne så. Hvem har bedst lyd? Er I klar? I den her video har vi glæde, tårer og alle mulige helt vanvittige lege. Men nyd videoen. Så lad os vende tilbage til videoen. Det handler om, vi skal rangere dem, der står bagved os i hvem der har tabt mest på gamen. Det er low-key ham. Er det ikke low-key ham, der har bedre lyd end mig? Eller jeg er helt væk? Hvorfor er det? Altså, der er jo noget galt. Et af vores 7 folk skal kæmpe om 500 kroner, men lad os egentlig først høre en Hvorfor er det? Lad os lige høre forhold til gambling her for jer to. Har I gamblet? Eller altså både og. Kan du følge mig? Ikke det real talk, men Levi Lenau.dk. Jeg er virkelig blevet træt af ham, der laver mine ting, Mosaur. Så jeg tænkte på, kan jeg hyre dig, bro? Så behøver du ikke at lave din egen kanal, så kan du bare hjælpe mig med min, bro. views på, hvad de vil. Fordi jeg ser rigtig meget potentiale i det her. Det kunne godt være Mo 2.0. Det kunne det faktisk godt. Børnearbejde? Nej, det er det sgu ikke. Hvad er du syg med? Jamen, jeg er syg med det samme, som jeg altid er syg med. At jeg har et elendigt immunforsvar, og så ender jeg med at blive syg. Altså, jeg er jo syg legit 2 gange om måneden nu. Det er jo... Altså, ærligt ikke? Operation af mandler væk. Altså, er det ikke OP, det her? Jeg tror, jeg gør det her til december. Til december gør jeg det her. Skal jeg spille co-op med ven i dag? Jeg skal spille co-op med ven i dag. Det er planen. Men det var da lidt irriterende. Altså, hvis jeg vidste, der havde været FIFA, så havde jeg måske spillet det. Men jeg fik at vide, at det først var i morgen. Men jeg er blevet trollet. Jeg stemmer på dig, du stemmer på mig. Skal nok lave flere try. Men hvad? Nå, det er den der Simmerprisen-video. Altså, seriøst, det der tilter mig ikke, det er, at jeg ligner en fucking gooner, dude. Og det er jeg legit ikke. Real talk, jeg er oprigtigt ikke en gooner. Jeg har det seriøst helt fantastisk med min egen kæreste. Så det er det der, Altså, okay, men det der er ikke, må jeg stille jer et oprigtigt spørgsmål? Men var der nogen, der kunne følge mig i det take, jeg mente, at pige-YouTubere godt kan være gode, når man ser det på en sofa? Og igen, det lyder som whatever, altså. Sidder i sofaen og ser Louise Madsen try-on hauls. Men altså, for helvede. Jeg var også syg 1 gang om måneden i cirka et år, og nu efter jeg begynder at drikke juice med ingefær i 2 gange om ugen. Jamen, er det OP, det der? Er det ikke bare sådan noget, man siger, bror? Altså. Okay, det ligger med at download chat. Okay, nu kan jeg se den der Jams-video. Det har jeg fandme glædet mig til, bro. Okay, lad os se. Hvor mange har set den? Bro, jeg glæder mig så meget til at se den. Jeg har set 10 sekunder af den. Okay, lad os se. Skaffer Olli også politi-escort til vennen? Ja, det kan jeg love dig for. Jamo Beer Pictures. Vennen, jeg glæder mig til at se. Lionheart. There was a time before streaming, when the global rock star reigned supreme. When people really believed everything they heard in songs. This was an age where music was the only answer. In San Jamal, one rock star was more a star than the rest. His name was Benny Kravitz. He was like a king walking amongst mere mortals. He had a voice that could mesmerize all women, and suits so fine they made Jimi Hendrix look like a hobo. In other words, Benny Kravitz was the boss. Det handler et eller andet med, at han skal, det er et eller andet med, altså han udgiver album, right? Vi er enige om, det er noget album rollout, det her, ikke? Altså tror vi, at albumet hedder The Missing Groove, eller hvad? Eller hvad fanden? Nå, ja, det er rigtigt, albumet er væk, straight up kopi af kufferten for Power, wow. Ærligt, har Sasa lavet rip-off Power-reklame? Hjernedødt! Jeg glæder som om, du ikke ved det. Ej, jeg ved godt, hvad albumet hedder. Our story begins in a small, dusty restaurant, where Benny and his crew... Det er ikke... Det er en person, der lige har fløjet vel til København og tager ham ind på Søpavillonen og giver ham 2 damer med kæmpe røv i hovedet. Ærligt, det er fuldstændig vanvittigt, det der sker i dag. Face a problem that needs solving. Pladselskabet vil gå amok, Benny. Hvis pladerne bliver klar i morgen tidligt. Ærligt, hvorfor er det, at Noah han jo godt kunne være skuespiller, dude? Jeg skider på, hvad pladselskabet siger. Jeg ved, der er nogen, der har taget med et album, og det skal findes. Chef, jeg har let over alt efter det album, det er ikke til at finde. I har ikke let nok. Og hvis vi ikke finder det, så har vi alle sammen et kæmpe problem. In the bar sat 3 girls, one more beautiful than the other.
The fun suddenly stopped when they overheard Benny. Hvem sjæler et album? We did that. We did. The three girls loved a good party, and as any other night, they were having fun until they stumbled upon Det something. lyder som Petersborg voiceover, nemlig. Out of fear of what they had found, the girls quickly decided to pass it on. Back at the table, tension started to rise. Who could possibly have stolen Benny's album? Har du overvejet, Mads? Det er måske ikke helt dumt, faktisk. Folk på gaden er lidt glade for fest og farver de her dage. Mads? Han har for meget på spil. Mads was not any other person. He was the country's sports star. A man who brought pride and joy to everyone around him. Herr Mads, kan du kommentere på rygterne om, at din skade opstod ved en konfrontation, der slet ikke har noget med fodbold at gøre? Ja, det kan jeg sagtens. Den her skade, den er udelukkende kommet efter en fodboldkamp. Så, altså, hvis jeg skulle sige liv, så er jeg sgu stolt af den. Hvad med det forsvundne album? Altså, det er jo i hjertet, du lavede det her. Så lige... Ingen kommentar med det album. Næste spørgsmål. Folk siger, at du har Bennys album. Jeg sagde næste spørgsmål. Helst fra en anden, tak. Suddenly, Mads found himself in a very uncomfortable situation. Back at the restaurant, options were running low, but Benny's manager, Noah, had a point. Så kan se pressekonference med Mads. Folk siger altså, han har album. Ja, undret, men så du hans arm. Så hvis han havde den, så er det fortiden nu. Mads. Han vil ikke turde stjæle for mig. Har du så overvejet Sivas? Og så man, der bliver samlet på ting. Sivas. Det er Sivas, der gjorde det. Not many dared to speak. In fact, Sivas was a simple man, a man of principles. Du sagde, der ikke ville være nogen. Hvad er problemet? Du har noget, jeg vil have. Jeg har noget, du vil have. Bare en simpel transaktion. Så skynd dig, så tag kufferten. Mads had now gotten rid of the album and gotten what he wanted in exchange. Now it was all about one thing for him: getting away. For Sivas, everything had gone as planned. He had gotten what he wanted. He went towards his vinyl player and pulled the album out, put it on, and got himself comfortable. Det er den sang, han har udgivet, eller er det en med Sivas fra albumet, tror jeg? Nu er det lidt tvivl, hvorfor jeg føler, at jeg har hørt det der før. Benny had now almost reached the end of his patience when his bodyguard, Casey, stepped in. Nå, men hvad siger du, chef? Det er den faktisk spænder på TikTok, det er rigtigt. Sivas er en forretningsmand, så hvis han har haft pladen, har han solgt den videre. Så I skal finde ud af, hvem man har solgt den til. As Benny made his point very clear, suddenly loud... Hvem er der tilbage? Hvem er der tilbage af rapper, der kunne være med i det her? Er Kundo med måske, eller hvad? Lams, det er rigtigt. Og Kian, det er rigtigt. Kian er heller ikke dumt bud. Og Artie... Thunder stroked from the outside. Only one man could talk us through the sudden weather change. Jeg har set det her billede. Jeg har set... Hvad fuck? Tusind tak. Lamin, the most acclaimed anchorman in the country. De næste 10 dage ser skønne ud, som vi kan se på skyerne her, så skyller det hen over hele landet. Så det er ligesom det skal være. Lamin's broadcast was suddenly interrupted as a worried producer walked in. Der er indbrud backstage. Vi skal have security til garderoben nu. Something was very wrong. Lamin's backstage area had been robbed, and it was a mess. The anchorman and his producer gazed worriedly at each other. Snak. Jeg fik båndet en eller anden fyr. Han har fået af en eller anden fodboldspiller. Han har fået af nogle piger på en eller anden klub. Jeg aner ikke, hvem det er. Og hvad ser du lige nu? Ikke andet end en krøllet på ryg. Og farve på ryg? Brun. As Lamin answered Benny's question, a man walked in. Benny Letterman. Hvor er det latterligt det her. Letterman ran for his life, with Benny chasing him down. No matter how hard he tried,
Benny was always one step behind him. Letterman was trapped. Yeah, man, please, brother. Hvorfor er det? Selvfølgelig er det, at Jams han vil have sådan noget her. Altså, Jams han er jo så den største nørd. Selvfølgelig skal han have det her med. At the end, Benny stood victorious. Jeg vidste, det var dig. Undskyld, Ben. Det var min fucking prædiken. You can take the man from the groove, but never the groove from the man. Wow! Ærligt hjernetæt. Rigtig hjernetæt, det der. Det må jeg bare sige. Det er faktisk rigtig sindssygt. Hvornår tror I albumet kommer ud, chat? Ærligt ikke? Det vil faktisk være banger med en til episode. Altså holy shit, det der var godt. Altså sygt, det er lavet i Danmark. Altså sådan, ved jeg ikke, det er bare stilet. Kort breakdown af Bennys kortfilm. Okay, lad os se her. Jeg havde bare næsten ret i alle de teorier, jeg havde. Til min film var sluttet med, at jeg aldrig fandt andet rage-baitet. Benny der tæsker Benny in the Big 25. Vent, hvad? Var Benny stunt-double en hvid kvinde? Okay. Det er fandme kugt. Hvad så, Patrick? Har vi godt, bro? Ærligt ikke? Jeg tror ikke, det kommer ud i nat. Tror I det? Det tror jeg altså ikke. Tror I ikke først, det er næste uge? Er det, eller hvad? Det vil måske give mening, det kommer ud i nat. Du ved det jo godt. Nej, jeg ved det ikke. Det er jo faktisk ærligt. Jeg synes bare, det ville være mærkeligt, hvis det kommer ud i nat. Hvem er det ellers? Er det ikke Rahim, der udgiver album i nat? Er det ikke? Eller hvad? Hvem er det, der udgiver album i nat? Yes, det er rigtigt. 2 stunt doubles. Ingen af dem ligner ham. Hvorfor har de haft 2 stunt doubles? Nå, det er til fighten. Okay, men det er jo også det er jo fucking Benny og one of a kind, jo. Det er umuligt at finde en, der ligner ham.